af. Der er så nogle huse, der ligger her også, ikke? Altså. Søby. Det er så om det er ikke så. Det passer jo. Hernede, første vej til højre. Nu bliver det sgu flot. Er det en kontaktgruppe? Ja. Okay. Altså bør vi lige ringe, når vi kører forbi. Prøv lige at se den bygning der, der ligger derovre. Hold nu kæft. Det er vist det, vi kalder en sikret afdeling. Det var også noget med, så skulle man jo også få det til at passe. Nej, vi skal lige ud, lige ud. Et par år, et par år.
til at passe med billeder. Ja. Men så har man jo heldigvis... der er nogle tromslag, ikke også? Man kan jo se dem.